Vi har meget i Tønder Kommune. Vadehavet, Tønder Festival, Masken og Dierne. Danmarks ældste handelsby. Men du er måske ikke klar over, at vi i vores lille hjørne af Sønderjylland er Danmarks aluminiumshovedstad. Her er historien om en industri, der har udviklet sig i snart et halvt århundrede. I starten af 1970'erne havde Tønder Kommune en borgmester, der hed Svend Kirkreiner. Han var fast besluttet på at lokke Norsk Hydro til Tønder. Svend Kirkreiner drejede virksomheden over mod industrien, og i 70'erne, Frank Kirkreiner kom hjem, overtog, han var elingeniør, kom hjem og overtog virksomheden, og kørte den ånd videre med, at nu skulle vi hjælpe industrien i gang, og vi skulle have industrien til at udvikle sig. Altså, Hydro startede her i Tønder i 75. De flyttede det på grund af egensudvikling, og så har man det norsk industri, Norsk Hydro, som ønskede at være nær på det tyske marked, og nær adgang til EU, som lidt EF for det gang. Og der har de så en vågen borgmester her i Tønder, det var Kirkreiner, som sørgede for, at de mine blev stillet til rådighed, så man satte bygningen til rådighed for Hydro her, så byggede et presværk op. Og i maj 75 begyndte man at installere de første maskiner her. Jeg er da overbevist om, at havde man ikke været så fremsynet dengang med hensyn til at give den støtte der, så har Tønder haft et alvorligt problem. Og det har båret meget frugt, og det vil sige, at vores virksomhed i dag drejer sig rigtig meget om at være i industrien, levere maskiner til industrien. Så i starten af nullerne, der startede vi det, vi kalder virkelig stor skala produktion, hvor man har leveret forvanger til BV5'eren. Og det kræver komplet nye udstyr og komplet nye processer. Den udvikling, som er sket her, den er enorm, vil jeg sige, på aluminiumsområdet. Og Danmark er Tønder absolut den førende vedrørende aluminium. Virksomhederne har i løbet af årene spredt sig som ringe i vandet rundt om Hydro, Bentler og de andre store virksomheder i Tønder Kommune. Det er i dag blevet til en omfattende industri, og vi er blevet inviteret indenfor, så vi kan høre nærmere om industrien og for virksomhederne, den er bygget op om. Der er mange, der spørger, hvorfor er det lige, at vi har sådan en virksomhed i Tønder, og hvordan kan det være, at vi kan blive ved med at ekspandere. Og det er simpelthen, fordi vi er rigtig gode til at producere til den rigtige pris. Og det udstyr, vi har, det er ikke noget, man kan gå ud og købe. Det er noget, vi udvikler sammen med vores underleverandører og rigtig meget lokale underleverandører. Og der har vi et rigtig tæt samarbejde. Og det udstyr, som faktisk bliver udviklet i Tønder, det bliver også sendt ud til vores søstervirksomheder. Og vi har søstervirksomheder både i Asien, vi er i Nordamerika og i Sydamerika. Og de har også udstyr fra Tønder. Så det er jo det er spændende. Og det er jo rigtig dejligt, at man kan høre, at vores underleverandører ikke kun har glæde af os i Tønder, men de også kan have glæde af vores kollegaer. Men det her samarbejde, og vi ligesom kan løfte i flok, det er et kæmpe plus. Altså, vi bestiller ikke bare en maskine i Tyskland, som vi har fundet ud fra et katalog, eller set på en udstilling. Vi går ind og ser, hvad skal der til for at løfte inden vores produktion eller vores produkter til et meget højt niveau. Og så udvikler vi derfra, og så det gør vi sammen med underleverandørerne. Vi startede produktionen her i Tønder i 1994, og har siden udbygget virksomheden også rimelig meget, fra at gå til at være... Jeg startede i 96, hvor vi var 20 mennesker her i virksomheden, i en lille produktion kun. Vi byggede produktionen større nogle år efter, og er så i dag omkring 200 medarbejdere her i Tønder. Hver eneste dag, der færdiger vi fantastiske aluminiumsdele til bilindustrien. Vi har simple dele, vi har meget komplekse dele, og vi har hele paletten derimellem. Kunderne er blevet større. Det er blevet en større mængde af biler, vi laver, hvor vi før kun lavede specialbiler. Er vi nu gået over til at lave serieproducerede biler, som også kører på gaden og derude lige nu. At vi her i Tønder, på den her lille adresse,
har virkelig et ben ud i hele verden. Jamen, OKM AS er en agil og højteknologisk underleverandør til såvel en bred vifte af danske virksomheder, men også i udlandet, hvor vi har en del eksport. Vi leverer lige fra enkeltstyksproduktion, højkomplekse emner til højvolumendele til den tyske automobilindustri eksempelvis. Det er jo ingen tvivl om, at Tønder i sig selv er damplokomotiv, når vi snakker aluminium. Vi har nogle mastodonter liggende lige omkring os. Så det er jo naturligt, at vi selvfølgelig også prøver at servicere dem bedst muligt, og også prøver at målrette at fokusere på opgaver, som måske ligger bedre til os, som det gør til de store, tunge drenge. Kirchheim er rigtig stærk på elteknik, og Robotool er rigtig stærk på mekanik og på robotter, og det er så den proces, vi er gået i gang med nu her de sidste halvårs tid. Vi går aldrig på kompromis med, at hvis der kommer noget nyt, så skal vi have det prøvet af. Vi skal flytte grænserne. Det synes jeg, det er vildt fedt, at vi laver noget, der er hurtigere, bedre hver eneste gang. Og Kirchheim kommer jo i hele, de kommer i hele verden. Kina, Brasilien, USA, Mexico, Tyskland. Vi er så langt fremme, og vi har, der er så meget teknik i det her, at det vil tænde en vær. Det er jeg helt sikker på. Vi startede faktisk op med at lave noget vedligeholdelse Ujo Hydro Aluminium. Og på den måde så kom vi i gang. Vi var kun to unge gutter på henholdsvis 21-23 år. Og det fik vi faktisk rusket noget erfaring ud af. Og derfor fik vi faktisk også omkring år 2000-2001 lov til at være med til at bygge en komplet fabrik ude i Kina. Og det var faktisk en ordrestørrelse omkring 20 millioner for den gang. Og det var rigtig mange penge. Og derfor så har det virkelig betydet, at i hvert fald Finsø og vi som iværksætter hernede fik et kæmpe spark af Hydro til at komme i gang. Industrien står stærkt i kommunen, og det er tankevækkende, at vi faktisk har nogle virksomheder hernede, som virkelig spiller med på den store scene inden for deres branche. Denne glæde har bredt sig ud i alle kanter og kroge, og derfor skal vi nu vises rundt ude på gulvet, hvor magien sker. Det vi ser her til højre, der har vi selve ekstruderingen, hvor vi trykker profilerne ud helt nede for enden, hvor det starter. Og så tager vi fat i det med vores puller, og så trækker vi profilerne ud til en rundt regnet 40-50 meters længde. Og når de ligger herude på kølebordet, så skal de afkøles til rumtemperatur. Og så strækker vi det igen, fordi når aluminium køler af, så trækker det sig sammen. Og så kommer der nogle spændinger. Så strækker vi det, og så køler det noget mere. Så kører vi det op til saven, og så saver vi det af i kundelængder. For når profilerne de er blevet ekstruderet og afkortet i den længde, de nu skal have, så skal de bages. Det er lidt ligesom i en bageovn derhjemme. Bare ved lidt højere temperatur og lidt mere kontrolleret. Så de blå ovne, vi har stående herinde for enden, der sætter vi profilerne ind. Det kører fuldautomatisk. Der er noget robotkran, der styrer det. Samler profilerne i batches og kører det ind i ovnene. Og så står det derinde i samtidig 2 timer, samtidig op til 8 timer. Og bliver bagt ved forskellige temperaturer. Og når det kommer ud derfra, så er det faktisk klar til at blive brugt af slutkunden. Her har vi så en spritny celle under opbygning med 2 CNC-maskiner lige i første omgang. En tredje kommer i løbet af 2020. Vaskemaskinen sætter kugler i, får det pakket, og så er det klar direkte ud til kunderne herfra. Når billeten er blevet vasket og helt ren, så ryger den op og bliver varmet op til et sted mellem 450 og 500 grader. Afhængig af hvilken legering og hårdhed vi har kørt med der. Efterfølgende kommer aluminium ud på den anden side her, kører igennem vores kølekar, hvor det bliver kølet helt ned, og så ryger det videre til selve opspolingen. Vi er inde i selve rørtrækkeriet nu her, eller blokafdelingen, som vi også kalder den der. De modtager røret inden for vores rørpresse, kører dem herind, og så ved hjælp af noget specielt værktøj i røret, et pløk og matrice, så trækker man røret
dimensionen ned, altså både diameter og udvendige mål. Hele pakkeriet har vi hernede, forsendelse, læseramper op bagved, og herfra ryger det så videre ud på markedet. Manuel afdeling, lige når du kommer fra skolen af, så er det her, du har arbejdet mest af. Kommer direkte fra grundforløbet. Stor vertikal fræser. Ordentligt bedst at arbejde med. Anlægget er simpelthen specielt fremstillet udelukkende til det her produkt. Der findes ikke en linje eller et anlæg magen til nogen steder på kloden. Vi starter med lange længder profiler, som vi modtager fra på den anden side af vejen selvfølgelig, lokalt fra Tønder. Vi har sammensat anlægget, der er en hel masse funktioner skræddersyet til produktet og ender med et færdigt produkt, som bliver leveret direkte til kunden, uden nogen menneske hen og rør ved det her. Største præse vi har, en Adelius BC125. Kæmpe store monster. Jamen her er vi faktisk fuldautomatiseret også igen. Og mandskabsløse, kan man sige, helt ned fra 10 stykker emner op efter. Robotten kan selv finde emnerne, den kan simpelthen se. Så vi stiller emnerne op i maskinen, robotten finder selv emnerne, bestykker maskinen og afleverer det færdige produkt ude på robotten til os. Herinde, der laver vi så alt det forspørgsel, vi får fra kunder. Det kan være maskiner, som vi har fremstillet og konstrueret. De bliver produceret herinde. Og så får de en tur igennem vores kvalitetsafdeling, og så er vi klar faktisk til at samle projekterne. Og så går vi i den del, hvor det hedder montage, hvor vi så får alle varer over, og så bygger vi maskinlinjen op. Og mange af de ting, som vi laver herovre, det er jo fundamentet til maskinerne eksempelvis. Nu er vi lige i gang med noget til Hartmann, hvor vi også til æggebakkerne. Det er også en meget lokal virksomhed, som også støtter os meget. Inde bag murene gemmer der sig en hel verden, hvor disse virksomheder har formået at opbygge noget helt særligt. Steder, hvor mennesker mødes, udvikles, samarbejder og driver sig selv og hinanden til at skubbe grænserne for, hvad der er muligt. Ringene i vandet har faktisk spredt sig så langt ud, at vores uddannelser har taget industrien til sig. Det starter i virksomhederne, der er lærlinge, der kombinerer praksis og teori ved at arbejde samtidig med, at de skal i skole. Ja, i lærer som industritekniker har altid haft stor interesse for teknik, og især de maskiner, som de har herovre i Vorkholm. Jeg har faktisk startet som produktionsarbejder på Hydro i deres afdeling i Bedsted. Der stod jeg så i produktionen i et halvt år og arbejdede indtil en af vores værkfører med en tilfældighed stod og snakkede lidt med mig og synes, det var mærkeligt, at en på 19 år bare stod i produktionen og skulle arbejde der uden egentlig at komme videre. Om jeg ikke havde lyst til at få en læreplads og en uddannelse. Det eneste, de krævede, var bare, at jeg tog skoleforløbet, og så skulle det jo bare bestås. Det gjorde vi så. Sønderborg i, hvad tager det? Det tager et halvt år cirka. Grundforløbet og så tilbage ind og arbejde. Jeg er færdig sommertid, juni, juli, der er udlært. Og indtil videre, lyder det ikke, som om jeg skal herfra. Lad os håbe, at Chris og alle andre lærlinge, som har valgt at prøve kræfter med vores lokale industri, har mulighed og lyst til at blive og være en del af fremtiden. Andre, der forhåbentlig også bliver en del af vores lokale industri, er de unge fra de gymnasiale og erhvervsfaglige uddannelser. Vi afleverer elever til alle former, både for kontor, handel, industri og butiksområderne. Og efterspørgselen på vores elever er langt større end det, vi kan levere. Vi kunne godt have dobbelt så mange elever, og så stadigvæk have lærepladser til dem. Alle virksomheder, de skriger på den arbejdskraft, der kommer inden for vores område. Og de stiller samstemmende med en uddannelsesgaranti, siger, kom med dem, de har, så skal vi nok skaffe en læreplads og lave en læreplads til dem. Jamen, det er jo helt fantastisk, at vi har sådan nogle dygtige og gode aluminiumsvirksomheder, nogle ret store nogen, der laver rigtig mange seje ting. I forhold til at sidde inde i et klasselokale og arbejde teoretisk med aluminium eller andre emner i fysik, kemi og biologi, så er det jo helt vildt spændende at prøve at se, at det faktisk bliver brugt til noget. Altså, vores lærer gør jo tit meget ud af at sige, jamen, det kan I bruge til det her. Men her kan de faktisk se,
Jamen, der er en stor virksomhed, som producerer rigtig mange ting til køleskaber og biler, som vi selv har derhjemme. Hvordan foregår det lige? Jamen, det kan de jo få noget indsigt i her. Og det kan jo både være motiverende for ens læring, at man kan se, at det, man sidder og arbejder med og nørder med, det kan bruges ude i virkeligheden. Og det er jo her, ALU Science Center kommer i spil. Vi har forskellige projekter i gang. Forskellige idéer til, hvilke eksperimenter der skal være. Og senere i forløbet skal vi så invitere folk udefra, andre skoler og andre elever ind over til at deltage i forskellige forløb. På den her station der vil jeg prøve at teste forskellige materialers temperaturudvidelse. Altså når vi varmer en metalstang op, hvordan udvider den sig så? Hvordan reagerer den på en varmepåvirkning? Og man kan måle på, hvilken temperatur stangen har i forhold til, hvor stor udvidelsen er, hvor langt den er. Så giver det også en koefficient for de forskellige materialetyper. Nogle af apparaterne vil man bare kunne tilgå med det samme. Men nogle af dem har været nogle ret store investeringer, som det her mikroskop herovre for eksempel, som kan tage billeder meget tæt på overfladen af forskellige materialer, og på den måde undersøge, hvordan er materiale sammensætningen helt mikroskopisk. De næste år er det så meningen, at vi skal have besøgende ind over og prøve at køre forskellige forløb med folkeskoler og andre gymnasier. Men lige nu er vi stadig i opstartsfasen, så der kommer meget stor udvikling på hen ad vejen. Aluminium er på skoleskemaet, og der er tydeligvis både fokus og interesse for de muligheder, der ligger lige rundt om hjørnet. Industrien rummer på mange måder alt, hvad hjertet og hjernen kan begære. Vi skal være stolte over at have en industri, hvor man blot kan gå over på den anden side af vejen for at hente det, man står og mangler. Og man kan kun beundre den evne, den forrige, såvel som den nuværende generation, har håndteret samarbejde på tværs af gader, idéer, projekter og drømme. Danmarks Aluminiumshovedstad. Produceret for Tønder Erhvervsråd.